Hej med jer. Forrige weekend der var jeg på indkøbstur, og jeg fik en masse skønne originale plakater med hjem, og synes lige I skal være med til at se nogle af alle lækkerierne. Disney-plakater fra 60'erne og 70'erne blandt andet. Filmklassikere. Fra 80'erne og 90'erne. Lidt til ungerne. Danske klassikere. Sci-fi. Hitchcock. En sjælden første udgave af Ørneborg. Lækre litografiske plakater. Stormfulde højder fra 1949. Bogart i Sahara fra 1946. Ingmar Bergman. En af de store tegneseriehelte. En lidt speciel ting her. En dobbeltplakat. Fra Dagmar. Med Dirch Passer. Bum. En lækker sjælden ting. Klemten. Også en plakat, man ikke ser så tit. Premiereplakaten til manden, der vidste for meget, fra 1958. Premiereplakaten til Diktatoren fra 1947. Og så er der et par amerikanske. En repremiere på Imperial for igen. Og Diamanter var evigt. Premiereplakat. Tak fordi I kiggede med. Hej med jer.